mens vi gik stormede det. Det var helt ufatteligt, at det kunne storme i et hus. Men hvad så? Vi klarede os i sne, regn og solskin. Men ikke i storm. Det blæste så meget, at vi væltede. Vi måtte kravle, men endelig nåede vi til vores tophemmelige Ultra Secret agenthule. Koden afslører vi ikke. Jeg keder mig. Jeg tror ikke, at jeg gør det. Hvad skal vi lave? Det ved jeg ikke. Hvad synes du? Vi sendte ballon til værs. Nu må vi bare vente til, der er nogen, der finder ballonen og vores brev. Og vente på svar. Der gik flere uger. Vi spillede fodbold. En bog? Og mere fodbold. Og lidt mere fodbold. Sofia, nu skal du altså ikke glemme at være rocket. Og vi ventede. Fortsættes. Ja, hvem er man ligesom lavet af, Ellen? Se. Nu må vi bare vente på svar, til der er nogen, der har fundet vores brev. Skulle du ikke sige ballon? Hvor filmer vi lige lidt her? Zoomer lige lidt ud. Det kan man vist ikke, når man er i gang med at filme. Jeg kan ikke lige få den her ballon op. Nej, men det kom så nu.